I den her challenge, der har det været helt afgørende at involvere sygehuspersonalet allerede fra start for at definere de krav og kriterier, som et fremtidigt cirkulært medicinbær skal opfylde. Og på den måde, der har vi ikke kun stillet krav til klima og miljø, men også fokuseret på at opfylde de behov, som der er blandt sygehuspersonalet, men i høj grad også de patienter, der i fremtiden skal bruge det her bær. Med afsæt i de her konkrete krav og kriterier har virksomhederne fået en ramme for at designe, udvikle og også producere deres bud på fremtidens cirkulære medicinbær. Vi ved, at dagligdagen ude på sygehusene er kompleks, og derfor har det i den her challenge også været rigtig vigtigt at få virksomhedernes nyudviklede bærer i hænderne på sygehuspersonalet og afprøvet i forskellige arbejdsgange. Og det skal vi gøre, fordi vi skal kunne sætte de helt rigtige rammer for fremtidens ambitiøse grønne udbud. Jamen, jeg synes, det er virkelig dejligt at være med. Vi ved jo godt, hvor meget vi smider af det plastik, vi står med hver dag. Og det bliver ligesom mere og mere. Der bliver flere og flere indlagte patienter og sådan noget, og der går rigtig mange bære til. Så jeg synes, det er fedt at være med og måske kan være med at udvikle noget nyt. Det synes jeg er dejligt, at man ikke bare kommer og siger, at nu er det her produkt, vi skal bruge, og så er det måske noget, der slet ikke fungerer. Hvor vi har mulighed for at være med til at teste og komme med vores mening om, hvad vi synes er godt og dårligt. Det er utrolig vigtigt at være med til. Netop fordi det er os, der står med det, og ved, hvordan det skal kunne fungere, hvor hurtigt og det flow, man skal have og sådan noget. Ikke? Så det synes jeg, det er vigtigt. Jeg synes, det er super spændende. Det er fedt at kunne være med til at måske skabe noget nyt og også at blive hørt. Fordi det er jo mit arbejdsredskab, kan man sige. Så hvis det ikke fungerer, så er det jo svært at få implementeret.